la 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 la. Καλό λέω, διμάνα απολε Κρίσνα, απολε Κρίσνα, απολε Κρίσνα. Så er der op på lakridserne. Vidste I godt, at denne her fine lakridsblanding faktisk er opkaldt efter dem? Er den virkelig? Jeg overvejede også at kalde den langsomme lakridser, eller dovendeder, ikke? Syvsovermix. Eller sløve lakridspadder, eller nu skal der saftsus med noget tempo på, mix. Skulle vi smage på? Jo, tak. Op på lakridserne. Det ligger også godt i munden. Op på lakridserne fra Nørregade.